1933. En af Hitlers første taler. Hitlers tale. I starten af talen redte en Berliner sportspalast, at Hitler meget nervøs. Han starter med at stå og kigge rundt på alle de mennesker, der er inde i salen. Han står sådan her. Men senere hen blev hans kropssprog mere og mere voldsomt. Hans bevægelser, med specielt armene, bliver helt sindssygt. Han står foran 10.000 mennesker og går helt amok til sidst. Hilfe! Niemals! An Hilfe, die außerhalb unserer eigenen Nation, unseres eigenen Volkes liegt. In uns selbst allein liegt die Zukunft des deutschen Volkes. Wenn wir selbst dieses deutsche Volk emporführen durch eigene Arbeit, durch eigenen Fleiß, eigene Entschlossenheit, eigenen Trotz, eigene Beharrlichkeit, dann werden wir wieder emporsteigen, genau wie die Väter einst auch Deutschland nicht geschenkt erhielten, sondern selbst nicht schaffen mussten. Han råber og skriger og peger på publikum. Ich habe deshalb es abgelehnt, jemals vor dieses Volk hinzutreten und billige Versprechungen zu geben. Han kritiserer dem på en måde, fordi at han sagde, at han havde gjort alt for Tyskland i 14 år. Men hans definition af at have gjort alt for Tyskland er at have været i militæret. Han siger også, at når man er i gang, kan man ikke bare stoppe midt i det hele. Han vil jo gerne have magten over alle, og specielt Rusland. Så han lover borgerne i Tyskland, at de får mad, penge og frihed. Men man skal jo også tænke på, at der er en lille del af Tyskland, der blev frie på grund af, at der var så mange jøder og kommunister. Han siger også, at han har planer for, hvad han vil, og det vil komme til at gå rigtig godt. Altså, han bliver rigtig magtlederlig, at der er så mange mennesker, der klapper af ham og støtter ham. Det er blandt andet også derfor, at han blev magtsindssyg. Han blev afhængig af det adrenalinkick, han får i sine taler. Bare det med, at han har kontrol over 80 millioner mennesker, giver ham et stort adrenalinkick. 1944. En af Hitlers sidste taler. Hitlers tale, part 2. I en af hans sidste taler fortæller han noget helt andet. Han sagde, at han slet ikke ønskede krig mod Rusland, men derimod bare en udryddelse af alle jøder verden over. Det vil Rusland ikke gå med til. Så i talen virker Adolf Hitler meget nedtrykt, hvilket man også sagtens skal forstå, når han er ved at skal dø, og han har tabt krigen. Han fortæller også, at han foreslog en idé om at slutte fred, men den idé afslog englænderne. Det han fortæller om i den her tale er hans livshistorie. Talen er ikke så lang, men den fortæller meget. Man kan høre på ham, at han ikke har noget håb tilbage. Han virker rigtig nedtrykt, og der er kun én vej, og det er selvmord. Det fortalte han selvfølgelig ikke, men det kan man blandt andet også se i filmen Der Untergang, hvor han siger det. Himmler, som er Hitlers bedste ven og trofaste ven, fortalte det også til ham. Forskellen. De her to taler er meget forskellige. I den første tale fortæller han, at Tyskland skal have verdensherredømmet, og at han vil gøre alt for, at Tyskland skulle være det land, der reagerer over hele verden. Hvorimod, i den anden tale fortæller han, at de har tabt. Han fortæller, at det er slut, og de har tabt bladet. Men Hitler var en mand med temperament, fortæller Himmler, som er Hitlers mest betroede medarbejder i SS. Så det er også derfor, at han blev så opkørt i den første tale. Og nu vil jeg gerne fortælle noget om 3 begreber. Ethos, logos og pathos. Jeg starter med ethos. Ethos betyder, at der mellem 2 mennesker knytter sig et troværdighedsbånd. Der er tale om ethos i Hitlers første tale, fordi Hitler vil tale med sin troværdighed.
Ethos taler ikke kun til taleren selv, men også til det, han repræsenterer, som i dette tilfælde er hans tale. Ethos er i modsætning til patos noget med de blide og velvarende følelser. I ethos er der nogle genretræk, og de genretræk kan for eksempel være med i en tale. Et eksempel fra Hitlers tale kunne være: Jeg vil byde jer velkommen, mit tyske folk. Og nu vil jeg gerne gennemgå de begreber, der er inden for ethos. Starter med ærlighed. Hvis en person er ærlig, betyder det, at personen har en stor tilbøjelighed til at fortælle sandheden. Kompetence. Kompetence er, når en person har evnen til at færdiggøre sine handlinger. Velvilje over for tilhørende fandt jeg ikke noget indenunder, og det gjorde jeg heller ikke med engagement og velholdenhed. Logos. Logos står ikke for sandhed, men sandsynlighed. Bagsiden af logos er, at den keder tilhørende. Det vil sige i dette tilfælde, hvis det var Hitler, så ville hans tale kede publikum. Patos. Patos er mere de stærkere og umiddelbare følelser, som en taler kan få frem i sit publikum. Hitler bruger meget patos i sin første tale, med at han vil få Tyskland til at blive det regerende land, og det skulle blive det bedste land i hele verden. Et eksempel for Hitlers tale kunne være: og skulle Royal Air Force dråbe 2.000 eller 3.000 eller 4.000 kilo bomber, så vil vi nu smide 150.000, 180.000, 230.000, 300.000, 400.000, ja, millioner kilo på en enkelt nat. Og skulle de erklære, at de vil i høj grad øge deres angreb på vores byer, så vil vi udslette deres byer. Slut. Zur Rettung des deutschen Volkes und Adels.